Hej. Kender I det der med, at man vågner op, og så har man haft en drøm, hvor man følelsesmæssigt faktisk har været sådan ret ked af det? Sådan en drøm vågnet jeg op med i morges. Så jeg har været sådan ret haft følelserne uden for mig selv i dag. Og jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle ud og køre lidt rundt og arbejde, men på min løbetur så fandt jeg ud af, at det skulle jeg faktisk nok ikke. Jeg fandt ud af, at det nok var godt for mig at være hjemme og mærke den sorg, jeg egentlig mærkede. Det er ikke så tit, jeg mærker sådan en sorg. Men det gjorde jeg der, og det gør jeg faktisk nu. Så det er sådan rimelig, faktisk lidt out of comfort zone at så sidde og snakke om. Så jeg gik i vandet, og jeg løb tilbage igen, og så satte jeg mig op ved klaveret. Og det gør jeg næsten altid, når jeg har det sådan. Jeg skriver rigtig mange melodier, men teksterne kommer sådan altid til mig, når jeg ikke har det sådan super godt. Så jeg satte mig derop, og når jeg sætter mig ved klaveret og begynder at spille og tænke i, hvad jeg har lyst til, eller hvad jeg har brug for at komme ud med af budskaber. I dag så handler det om det ikke at have nogen forældre, og den sorg, det egentlig er, og ikke at have nogen forældre at dele med, og som bare kan holde om en og elske en. Så begynder tårerne at løbe, og det er rigtig sjældent, at de gør det. Så det er jo godt for mig, at det gør det. Jeg kan mærke, at det letter. Og jeg tror, det der har været årsagen til, at der er flere ting, jeg kender flere, som har mistet lige her inden for det seneste. Men jeg har også haft 3 dejlige dage med mine børn, og de har også været i nogle udfordringer, og jeg har haft det rigtig dejligt og skønt med dem, og jeg er meget, meget taknemmelig for, at jeg i hvert fald, deres far lever jo ikke mere, at jeg kan give dem noget. Og så sætter det også sådan lidt mit eget liv i perspektiv, at når jeg synes, jeg har brug for det en gang imellem, ikke bare kan dele, eller ikke bare kan blive krammet, eller blive elsket sådan ubetinget af mine egne forældre. Jeg ved jo, de er med mig, at I er med mig. Det er bare ikke helt det samme som at have jer lige her, vel? Så det var blot et par tanker, jeg lige sådan havde i dag. Så jeg har sådan en dag, hvor og jeg vil ikke sige, at jeg er syg eller dårlig eller et eller andet. Jeg føler faktisk rigtig meget fred, og jeg har lige mediteret, og jeg er i det, og jeg kan mærke, at det er rigtig godt for mig at være i. Så hvis du også har det sådan en gang imellem, så bare vær i det. Så forløser det. Og så kommer du ud på den anden side og kan mærke så meget mere den der glæde og livsglæde. Så ha' det godt. Hej.